der et stykke tid i Brøndby har været lidt splittelse. Jeg håber faktisk, vi taber. Det bliver jeg ked af, når jeg ser. Brøndby IF har fået nye ejere. Hjertelig velkommen til GFO, Global Football Holding. Over halvdelen af fodboldklubben er nu ejet af de udenlandske investorer, Global Football Holdings, der også ejer andre klubber. Og det har skabt bekymring blandt fansene. Det er jo netop det her fællesskab, man er bange for at miste. I den her video følger vi med til årets sidste Superliga-kamp i Brøndby. For at se, hvordan ejerskiftet splitter fansene. Vi er på vej for at møde Rasmus, der skal svinge Brøndby IF's flag på sydsiden i dag. Det er kun anden gang, han gør det, fordi dem, der plejer at gøre det, de er stoppet i protest mod de nye ejere. Hej Rasmus. Det er jo noget af en scene at træde ind på. Vi har jo ingen konkret erfaring med noget som helst, så det er meget sådan med at gå lidt forsigtigt afsted og sørge for ikke at træde nogle overtagerne. Den ene af kabodrengene her. Godt at se jer. Yes. Yes. Ja, det skal vi gøre. Det kan du spænde på. Og jeg har sådan måttet parkere lidt min egen personlige holdning for at samle. Det er så vigtigt, at vi står samlet som fanscene og får skabt en stemning til drengene inde på banen. Det har været en mærkelig uge. Jeg har også indrømt, at jeg overvejede flere gange, om jeg skulle stå der, hvad jeg skulle. Ja, det kan jeg godt forstå. Fordi der har virkelig været meget. Ja. Skal vi bare hoppe over i hytten så? Følelserne omkring klubben vil altid være der, uanset hvem det er, der nu skulle tage de papirer, der giver ejerskab. Det er en glædens dag for Brøndby, og ikke mindst for mig. Til et pressemøde på Brøndby Stadion blev de nye ejere præsenteret. Direktionen, bestyrelsen og jeg kan sige hjertelig velkommen til GFH Global Football Holding. Investorerne i GFH tilfører ca. 223 millioner kroner til Brøndby IF. Og vi primært for at være konkurrencedygtige i Superligaen. De ejer også hele og dele af 7 andre klubber i Europa og USA. Og det bekymrer flere fans, at de fremtidige beslutninger for klubben nu bliver taget af udenlandske flerklubsejere i stedet for lokale. Man kan sige, det er min første kamp siden overtagelsen. En af de skeptiske fans af GFH er Nikolaj Bryde. Jeg tænker, det er min sidste. Der er kommet på stadion i 27 år. Sådan så det ikke ud første gang, jeg kom. Der var det lidt mindre skala. I alt det, jeg har gjort for klubben, alt det, vi har bygget op, kommer der nu nogle amerikanske ejere skal kapitalisere på. Og det har jeg det vanvittigt svært ved. Kommer du over hytten? Ja. Førhen der gjorde man det hele for Brøndby IFs bedste. Nu kommer vi til at lave en masse ting, som er for GFHs bedste. Det laver fantastisk mad her. Støtter man en god fanforening, ikke? I stedet for at støtte alt muligt andet lort. Ja. Nikolaj Bryde kommer ikke til at hæppe under kampen. Det er den klassiske gul og blå farve. Og så er der også et par med lidt orange på i dag. Jeg kommer også til at tage lidt orange på her om ikke så lang tid. Og man kan sige, at det er folk, som er, jeg vil ikke kalde det utilfredse, men de er nervøse for, hvad der kommer til at ske med klubben. Ja, den skal nok komme på senere, når vi skal på stadion. Fortællingen i Brøndby har jo været traditionelt, at det er de frivilliges klub. Det er vores medlemmernes klub. Og så er det klart, så føler man sig svigtet, når så klubben bliver solgt til nogen, som helt tydeligt er udefra kommet. Mange i Brøndby ser klubben som en familie og ikke som en professionel fodboldklub. Ja, så er spørgsmålet, om vi ikke bare lige skal have lidt noget at drikke. Åh, tak Kalle. Her i klubhuset bliver det tydeligt, at Brøndby-fansene er delt i to. En gruppering er klædt i gul og blå og kommer til at hæppe under kampen. Den anden er klædt i orange og kommer til at være stille, mens der bliver spillet. Og vil i stedet protestere mod de nye ejere inden og efter kampen. Men hvad er det så, der gør, at du ikke står derovre i orange? Der er brug for en stemning. Der er brug for spillerne på banen får den støtte og den vokale og visuelle opbakning, som de er vant til. Jeg håber egentlig, at alle Brøndby-fans skal enes, og der ikke kommer nogen krig på de to lejre. Og dem, der vil lave stemning, får lavet rigtig god stemning. Og dem, der vil protestere, både før og efter kampen, er der også plads til. Så henter vi flagene. Der bliver åbnet op nu. Det er meget vigtigt, at det ikke kommer til at røre jorden, det her. Er der sådan et sted, hvor det har du set frem til? Når de løber på banen, spillerne. Det var rigtig magisk sidst at se alle de her halsterklæder. Det håber jeg sker igen i dag. Tak for indsatsen. Jo, tak. Hvordan håber du så kampen ender i dag? Bare vi vinder. Det er det, det handler om. Jeg håber faktisk, vi taber. Så det er, ja, det er jo det er mærkeligt at sige, men jeg håber sgu alt dårligt for klubben lige nu på grund af ejerskabet. Fangrupperingen som boykottede stemning og vil være på øvre sydside og vil holde en aktion et kvarter før kampen og efter kampen. Dem, der er utilfredse, som jeg oplever det, så har de en frygt for, at Brøndby fra at være en lokal forankret klub ender med at blive et nummer i rækken. Er den berettiget, den frygt? Det er der ingen, der ved. Andet end de nye ejere. Der er cirka 10 minutter tilbage af kampen, og
Brøndby er lige nu bagud med 2 mål. Den øvre del af sydsiden, der er helt stille. Og så Rasmus og sammen om klub, de kæmper for at få en stemning op at køre, men det er nok ikke helt så højt, som det plejer at være. Professionel fodbold kan ikke leve af medlemmer alene. Så hvis man gerne vil have en professionel klub, så er du nødt til at have penge ind. Og hvis du kommer med nogle penge, så vil du typisk også gerne have noget indflydelse. Det kan ikke være anderledes. Nu er kampen slut. Brøndby tabte. De har planer om at blive tilbage det næste kvarter og demonstrere. Men vi går altså ud for at møde Rasmus og høre, hvordan han synes kampen er gået. Hvordan har du det lige nu? Træt. Ja, det ved jeg sgu ikke. Det er svært det her. Og hvordan var det at stå derinde i dag? Mærkeligt, fordi dem, der normalt sætter stemningen, de er jo sindssygt gode. Så det mangler vi i dag. Der var rigtig mange mennesker, der var oppe og ytrede sig om deres bekymringer om hele det her. Alt i alt, sådan til det gik nogenlunde, også selvom resultatet var, som det var. Og det er en mærkelig dag i det hele taget. Jeg tror ikke, det er gået op for en. Det var den sidste kamp. Har det været det her værd? Jamen 100%. 10 ud af 10 vil godt igen. Og forhåbentlig bruge vinterpausen på at skabe noget endnu mere dialog mellem os Brøndby-fans, så vi fælles kan komme videre og støtte holdet. Det er de brug for. Men hvor meget magt har det, når en fangruppering går ud og siger, at vi tager afstand fra det, I vil nu som hold? På lang sigt, så vil det være de økonomiske forhold, der bestemmer. Sådan har det været i de fleste fodboldklubber. Tak fordi du ser med, og husk at trykke abonner, så du får besked, når vi laver nye videoer, som den her, hvor vi undersøger, hvordan man stopper hooligans.